L.A. Ring blev som ung kaldt en apostel for det hæslige af en kritiker, på grund af hans ubestikkelige malerstil. Ring søgte aldrig at skjule livets barske realiteter i sine malerier, og på sigt gjorde hans ærlige og kompromisløse realisme ham til en højt værdsat maler i Danmark og udlandet. L.A. Ring var oprindeligt døbt Laurits Andersen. Han voksede op under beskedne kår i den sydsjællandske landsby Ring. I 1873 tog han til hovedstaden for at blive kunstner, og 2 år senere blev han optaget på akademiet. Her kæmpede han for at leve op til de akademiske krav om teknisk perfektion, men hans menneskefigurer var kajtet og anatomisk ukorrekte. Til gengæld blev der hurtigt lagt mærke til, at han var eminent til at skildre sine motiver ærligt og uden omsvøb. I 1880 fåede han Ring til sit navn, blandt andet for at markere sin stærke tilknytning til hjemstavnen. Den unge Ring var politisk radikal. Hans tidlige værker rummer en dyb social indignation over de elendige levevilkår blandt bønder og arbejdere i industrialiseringens skygge. 1880'erne var præget af social ulighed og politiske spændinger, og efter sigende gik Ring rundt i København med en skarpladt revolver på sig, hvis der skulle opstå en folkelig revolte mod den siddende regering. Ring var anti-autoritær på flere fronter. Han var fritænker og fornægtede troen på Gud og kristendommen. Det faldt i tråd med tidens radikale tanker om Guds død, der blev formuleret af den tyske filosof Nietzsche og omsat til den danske kulturarena af Georg Brandes. 1890'erne er symbolismens årti, og samtidig med at Ring er en af sin tids mest konsekvente realistiske malere, regnes han også som en markant figur i dansk symbolisme. Normalt skilnes der skarpt mellem disse 2 strømninger, men Ring forener i mange billeder en nøgtern skildring af den synlige virkelighed med nervetråde ind i menneskets indre liv og psykologi. I sine unge år var Ring ekstremt rastløs og havde svært ved at finde en mening med sin kunst og med tilværelsen i almindelighed. 1893-95, hvor han rejste rundt i Italien, var kulminationen på de rastløse ungdomsår. Han fyldte 40 og følte, at han intet havde udrettet, hverken som kunstner eller menneske. Han havde hverken stiftet hjem eller familie, og nu var det nok for sent. Foråret 1895 blev et afgørende vendepunkt i Rings liv og kunst. Under arbejdet med maleriet Forår blev han forelsket i den ene model, den kun 21 år gamle Sigrid Kæler. Og helt uventet blev han i en alder af 41 alligevel gift. I årene efter ægteskabet indtrådte der nogle helt nye, lyse toner og motiver i Rings maleri. Sammen med Sigrid faldt Ring mere til ro, og hans mange stemningsmættede landskabsbilleder skildrer med stor detaljerigdom de miljøer og områder, hvor de boede. Men tungsindet fulgte livet igennem Ring som en skygge. Landskabsbillederne udtrykker med deres skæve, hældende kompositioner og grålige farver verden set gennem Rings temperament. De mange veje, der gennemskærer landskaberne og ofte forsvinder brat bag et sving, kan ses som billeder på Rings egen rastløshed. Samtidig kan de tolkes som symboler på livsvejen, den uforudsigelige og ofte alt for korte vej fra vugge til grav. Som moden kunstner blev Ring en anerkendt figur i dansk kunstliv, men han fravalgte det mondæne liv i storbyen og holdt sig til en nøjsom tilværelse i provinsen i pagt med sin familie, naturen og årstidernes vekslen. Livet igennem vedblev han med at male på sin egen måde, uden at skele til tidens mange nye strømninger og tendenser. I 1923 døde Sigrid af lungekræft, kun 49 år gammel. Det slog Ring ud, og i en periode holdt han helt op med at male. Efter et års tid genoptog han arbejdet, men de sidste 10 år af hans liv var ikke så produktiv. I 1934, året efter Rings død, udkom en stor monografi om kunstneren, hvor hans liv og kunst sammenfattes med ordene: udefra set frembyder L.A. Rings liv og hans kunstneriske produktion kun yderst ringe afveksling, viser såre få spor af en virkelig udvikling. Hans livsværk bliver som hans liv og som hans væsen, det stille vand med den dybe grund.